Testosteron, muskler og boller af stål. TV3 Plus har det hele. Tell daddy how you want it. Are you threatening me? Fire film, en masse adrenalin og en masse boller. It's nice to be appreciated anyway. Af stål. Boller af stål, tirsdag og onsdag fra kl. 21 på TV3 Plus.